Hej hej. Som I kan se, så kører jeg med skjorthjelm. Og det tror jeg, det er man nok nødt til, hvis man skal ud omkring Vigården eller Løvel eller deromkring. Det helt utrolige er, at 2 piger blev lukket fast med traktor og en minilæsser. Blev påkørt af minilæsseren, måtte køre ud i en mark. Ringede om hjælp, og jeg var der temmelig hurtigt, synes jeg selv. Før alle andre, og politiet var der først en 20-25 minutter efter, eller en halv time. De skrev kort en lille rapport. De skræmte piger var jo skræmt for vid og sans, havde fået en bule i deres bil af minilæsseren, som ramte den. Så jeg synes, det er helt uhørligt, den måde politiet har håndteret den her sag, i det. Afhøringen var ganske kort, og de blev bare sendt afsted igen. Altså, om de har kørt ind på en privat vej, hvor de så kommer til et skilt, hvor der står, at den er privat, og så kører tilbage igen for at finde ud, og bliver stoppet, eller påkørt, lukket inde, skræmt for vid og sand ind på en mark, og så politiet bare sender dem afsted igen. Vanvittig historie. Men det er det, der er sket ved Vigården i dag, og jeg var der live som den første, og hjalp de her tøser. Jeg håber kun det bedste, og tak for dem, som tager kampen op på Vigården til alle jer tøser derude.